Ja, hej med jer, folkens. Nu skal jeg fortælle jer, den her chokolade her fra Øko. Mørk chokolade, 85%. Der er vaniljeekstrakt i, men nu har jeg skrevet med Netto, kundeservice, omkring dette produkt. Og jeg har fået svar fra Netto kundeservice. De har fået fat i deres indkøber. Og der er skjult MSG i, folkens. Fordi vaniljeekstrakten, der står her, den indeholder majsmaltodextriner, som er MSG, som I godt ved. Så den her, så den kan jeg godt smide væk. Den skal bare smides ud. Den skal I ikke købe. Hold jer til de andre mørke chokolader, som jeg anbefaler fra Bjørnstedt. Ja, og de andre, der er inde på MSG hjemmesiden. Jeg skal nok linke link ind til, hvor at I kan se mørke chokolader, der er MSG-frie. Men jeg vil helt klart sige til jer, hvis I skal købe chokolade, vaniljeekstrakt, så hiv lige fat i producenten, og lige forhør jer, hvad den her indeholder. Så det bliver nødt til at gøre selv på nogle af de produkter, som jeg måske ikke selv gerne vil indtage, ikke? Det bedste er, at man går efter noget, der bare kakaomasse, kakaosmør og sukker i, ikke? Altså meget simpelt i stedet for ekstrakter på den måde. Så del videoen og følg mig ellers på Twitter, Instagram, YouTube under oplysning om MSG og på Facebook i gruppen MSG-oplysning og Facebook-siden, der dog stadig er under censur, oplysning om MSG i 621 smagsforstærker. På gensyn og gå MSG-fri. Det var så lidt om Økos chokolade. Og husk, at Øko-produkter også indeholder MSG, mange gør. Hej!